Torsdag aften kom Markus og Børge gående i Vejles gågader, og de vagte en del opsigt. I førte en flot mørk uniform, en lanterne og så noget, der kunne minde om en mine på en køle, var det syn, der ventede vejlenserne. TV Lillebælt fik en snak med de to herrer ved bryggen, inden deres aftentur startede. Vi har det således, at om sommeren, det vil sige de to sommermåneder, der går vi fast to gange om ugen, primært med henblik på turisterne. Og det står i en turistfolder på, som det, vi kan få på Visit Vejle. Og der er de samme to aftener, torsdag og fredag. Og der går vi tur igen Vejle, og hvis der er turister med, så fortæller vi noget om byen. Ellers har vi nogle faste steder, vi lige går ind og synger og fortæller lidt til gæsterne. Det er i princippet det, der går ud på. Og så kan det kan tage, nogle gange kan det tage en time, andre gange kan det tage to timer, alt afhængig af, hvad det er af publikummer. Det var sådan stort set det, der kan være. Og det med at gå igennem byen som vægter, er der noget gammel historie bag det? Ja, altså, vi plejer at starte her og fortælle Gammel Havn, som vi er ved her. Fortælle, hvordan den blev til, og hvad den har været før, det vi ser nu. Fortæller om broen, og så den første del af gågaden, det går opad. Fortæller om de gamle købmandsgårde, der var der, hvor vi blandt andet er inde i den Smitske gård, som der er en restaurant for øjeblikket. Og så fortæller vi dernede af, hvad det er at fortælle om husene og så videre. Og byen ser jo ny ud, men det er fordi, den har været brændt. Og derfor ser det helt nyt ud, det hele. Det er sådan stort set det, der er. Vægternes tur gennem gaden i det fine vejr fik en god portion opmærksomhed. Bevare kongens hus. De sang og holdt også en tale i Smidsgården. Ja, Vejles vægter, og det er, vi er ude at se efter, om alt går vel til i byen. Det gør det. Og det gør det? Ja, det gør det. Og det er jo heldigt, for vi har jo sådan et eller andet at gøre med. Udover det, så synger vi også en vægtersang, og sådan en får I at høre nu. Ja. Hej vægter, klokken er slagen syv. Nu skrider dagen under, og natten med og uld. Forlag for Jesu vunder, hvor synd og midte Gud. Kan I have fortsat god aften? Der er en god tradition for at gå rundt og være på vagt i byen. For Vejles vedkommende, der startede det i 2010, der startede vægterne i Vejle. Og for hvis vi ser på vægterne i gamle dage, så var vægterne her fra 1610 og så til 1882. Og så kom der rigtig politi, og så startede vi derop i 2010. Og det er selvfølgelig primært for turisterne. Det er det. Og vi har den uniform på, som de havde på i gamle dage, og synger den vægtersang, som det blev sunget i gamle dage. Og det gør vi, imens vi går derned af. Det gør det. Det er nogle rigtig fine uniformer, I har, men I har også noget, I har med i hænderne. Kan du fortælle, hvad det er? Ja, det er det, vi har med i hænderne. Vi har en lygte med, og det er fordi, vi gik jo mest efter solnedgang, og vi gik jo ikke om dagen, men der er jo ikke nogen mennesker efter solnedgang her i byen. Så det symboliserer det, vi havde. Vi har en lygte med, og så har vi en morgenstjerne. Det var datidens våben. Og jeg plejer gerne at sige, at man kunne godt forestille sig, at det har været lidt utrygt for borgerne, fordi loven dengang var i vægterens overarm, og det er jo ikke særlig betryggende, kan man sige. Men sådan var det dengang. Og det var, de havde jo opgaver at for det første fortælle, hvad klokken var, for der var ingen uger. Og dernæst at se, at det ikke var ildløs i byen. Og så det tredje, holde ro i byen. Sørge for, at det ikke var fuldstændig meget ballade.
Det er stort set de opgaver. Så var der selvfølgelig nogle opgaver i forbindelse med assisebåderne, som det har været i hver ende af gågaden, og om det kørte, som det skulle, osv. osv. Så har vi over i detaljerne, men det var der også. Det var det. Man må sige, I vækker jo rigtig meget opsigt, når I kommer gående i de her flotte uniformer og jeres ting, I har med jer også. Hvor tit går I egentlig rundt? Vi går rundt normalt en gang om måneden i hele året. De to sommermåneder, som vi er i nu, august og juli, der går vi to gange om ugen. Og så i december måned, der går vi sådan stort set næsten hver dag. Og så er vi selvfølgelig ude, vi kan blive rekvireret til at komme ud i forbindelse med nogen, der skal have en eller anden form for underholdning, så er vi derude og med til det, men det er sådan en helt anden sag. Men det er de ting, vi gør fast. Eller hvis bystyret har et arrangement, som de gerne vil have, at vi deltager i, for de har udenlandske gæster eller noget andet, sådan, så vi er med til at bryde selskabet. Det er det. Og nu står I to vægter her, der er klar til at gå en tur om lidt, men I er også mange flere. Er der en forening, I er i? Ja, det er det. Vi har, det er et lav, som vi kalder det. Og det er Vejles Vægterlav. Og Vejles Vægterlav består for øjeblikket af fem. Vi er ved at få tre mere nu. Og det lav, eller forening, som man hedder i moderne stil, det er så en del af Danmarks Vægterlav. Det er altså alle vægter, de vægterbyer, der er samlet i et dansk vægterlag. Og dansk vægterlag har også noget at gøre med det europæiske vægterlag. Og det er altså europæiske byer, der samles en gang om året, hvor vi er med alle sammen. Så er det fra forskellige lande til et bestemt sted. Og vi har lige været i Tyskland, Sydtyskland, hvor vi har haft et internationalt vægtermøde. Så vil jeg måske spørge dig, Markus, hvordan er det at gå rundt her i Vejleby som en vægter, der vækker meget opsigt? Altså, jeg synes selv, det er altid en sjov oplevelse. Fra min side er det en skuespil. Og hver gang jeg kommer ind i byen, er det mine scener, og de elsker jeg. Og vi bliver også en af de mest fotograferede mennesker her i byen. Mange turister glæder sig, og vi glæder os til at komme ind i byen. Så det er egentlig en slags færd for vores fritid, som får vi går op af. Nu skrider dagen under, og natten vælter ud. Hvor læg for Jesu vunder, hvor synd på mine Gud. Bevarer kongens hus, samt alle mand. Fortsat god aften.